efter vi synes, at vi kommer til sig, så vi kunne over og snakke med rigtig og rigtig sind omkring det, vi meget gerne med mig. Og så sang jeg den første gang i en section, og jeg kan huske, at jeg var helt nervøs. Men det gik, fordi rigtig blev rigtig virkelig cool. Jeg var faktisk blevet bagover, og så havde sagt, at jeg kan huske. Så jeg blev hurtigt i den section, hvor jeg kom på et hold og fik lov til at danse sammen med alle de andre dansere. Og jeg fik rigtig stærkt, jeg fik en masse oplevelser derhen. For eksempel modeshows og diverse danseshows. Jeg fik en masse erfaring, mens vi skulle optræde for publikum. Så hun tog imod mig med åbne arme med det samme, og de knyttede meget på et stærkt hold. Hun var ikke kun en danselærer, men også familie. Og det er derfor, det gør det meget svært, at jeg skal stoppe for den section nu, og vi kommer til at se den så tit, som vi gør nu. Jeg siger farvel til den section for en stund, men Rikke, der er det kun på virksomheden. Fordi vi har fået et bånd, som er helt vildt, og noget, der er helt værd. Vi har rejst sammen, grinet sammen, og hun har altid været for mig på alle måder. Hun har udviklet mit talent og mit sind, og hun har rustet mig til at realisere mit drøm og min mål. Og hun er den første til at komme og kritisere mig, og den første også at rose mig til den, jeg har gjort, som er godt. Og hun har lagt så meget energi i at gøre mig til bedste version af mig selv. Hun har også vist mig ud til min kærlighed, fordi jeg har været lidt besværlig højrøst til mig teenager, som ikke rigtig kunne nå, hvad jeg skulle opgøre. Så hun har tålt mig under mange situationer. Og hun har været fra at være ung dreng til mand. Og i den overgangsfase, hvor jeg har haft utallige teenage-liv. Hun har løbet mig ind til hjem og i sit liv og gjort mig helt indespændende også. Og jeg har haft det bedste her i Rigsborg, hvor hun bor. Jeg har gået i lange ture i landet og snakket med en masse ting. Hun har bare spillet en rigtig stor rolle i 5 år, som jeg lytter. Og den section er noget, som han har gjort, og noget, der vil tage med mig resten af mit liv. Jeg har været i fællesskab, jeg har været i tur. En masse unge mennesker, der samler sig på ting, alle sammen brænder for mig. Når jeg tænker på, at jeg skal væk med den section, så bliver jeg virkelig meget ked af det. Fordi det giver mig så meget mere end bare dans og motion. Det udvikler mig som menneske, det har formet min personlighed. Og jeg har lært rigtig meget om mig selv, og det vil jeg aldrig glemme, uanset hvor jeg er i. Jeg kommer til at savne den tekst rigtig meget, og så rigtig den bare i sidste gang. Jeg er ikke engang begyndt at forklare, hvor jeg elsker dig. Jeg kommer til at savne den tekst, jeg synes, jeg gerne. Jeg vil synge en lille ser dig, så jeg er dedikeret til dig.